I vores gruppe, der er vi Danby og Marie og mig. Ja. Ja. Og gassen, som fik vi til 0,4 gram, og det gjorde vi ved, at vi først varede lighteren, inden vi slap en masse gas ud ind i målebæret, og så varede vi også lighteren efter. Ja. Og gassens volumen var 0,25 liter, og vandets temperatur målte vi til 18 grader Celsius, og som er 291,15 i Kelvin. Og barometerstand fandt vi på internettet, som var 1,023 bar. Og gassens tryk fandt vi så ved at tage barometerstanden og minus det med det lettede vanddamstryk, vi var forventet, der er inde i målebæret, når vores vand havde en temperatur på 18 grader Celsius. Og det fik vi så til 0,9816 bar. Så har vi idealgasligningen her, hvor vi kender alle andre end N, så vi isolerer N ved at dividere med RT på begge sider, og så får vi den her ligning. Og her har vi så sat vores tal ind, og P det var vores gastryk, og liter det var ja, det volumen, og så R det var en konstant, som man gjorde i det her, og så gange vi det med temperatur. Temperaturen i Kelvin. Og så fik vi, at det blev 0,010 mol. Så vil vi gerne finde ud af den molar masse, og det kan vi, og nu har vi N, så kan vi, og vi har også M, det var gassens masse derhenne. Så kan vi bruge den her ligning. Gassens molar masse. Så man tager massen divideret med stofmængde. Og det var så de 0,4 gram divideret med 0,010 mol. Og det fik vi til 40 gram per mol. Ja, så skulle vi finde ud af, hvilke stoffer der indgår i, i lightergas, når nu vi har beregnet, hvor mange lightergas moler masse. Den vi fik tælles på, det var propan, da den har en moler masse på 44,094 gram per mol.